En 37-årig mand fra Vesthimmer. Jeg er jo den eneste på holdet med god smag. Jo. Man, selvom man siger, at moden altid vender tilbage, så tror jeg sgu ikke, det sker. For de der blommefarvede bukser og den bordeaux-røde blazer, jeg valgte til holdet tilbage i 91. Nej, det sker nok ikke. Men din tøjmand har lige nu et tilbud, der ikke behøver at være retro for at være godt. Dynevest eller sailor cardigan, nu kun 400. Så er der fødselsdagsfest i Føtex. Med mange skarpe priser, latterdum. For eksempel en flaske Coca-Cola sodavand eller Nesti for 8,95. Ja, du hører rigtigt. Kun 8,95. Føtex er sej. Vi gør mere for dig. At få høreapparat er det bedste, Bettina har gjort for sig selv. Dansk Hørecenter kan også hjælpe dig. Vi har et super tilbud på verdens mindste høreapparat. Prøv det gratis. Ring lige nu til Dansk Hørecenter på 70 230 560 70 230 560. Ægte oplevelser for hele familien på Danpark Sørøjlandet. Nyd den fantastiske natur, der omgiver feriecentret med for eksempel golf, ridning, klatring, løbeture og meget andet. Du kan også spille tennis, badminton, squash eller minigolf eller bare slappe af i det tropiske badeland. Book din ferie på danparks.com. Velkommen til VVS-quizzen. Må man selv skrue rør sammen? Ja, man må skrue på alle rør i centralvarmesystemet. Og sjovt nok er der 20% rabat på alle fittings af jern, messing og kobber. Og jagter man flere rabatter, så får man også 20% på alle kloakrør og kloakfittings. Korrekt! Ja, hos VVS-eksperten får du bedre råd. For Wenche er cowboytøj og støvler en stor del af livet som countrysanger. Mon det kan lykkes Sita og Bibi at få Wenche i andet end cowboytøj. Nej, Wenche. Se God Stil, fredag 19.30. Der er fuld gang i den her i køkkenet i aften. Her sidder de mennesker, der er ved at være klar til programmet. Det er to nyudnævnte ministre. Det er Aqua, der skal spille live for første gang i aften med deres nye hit. Og så er det jo Alagami, der prøver at samle kræfter, efter han i fredags blev stemt ud af Vild Med Dans. Mød dem alle sammen i Godaften Danmark om et lille øjeblik. Vi var faktisk ikke helt enige om, at skulle gøre det. Katrine havde jo en idé om, at det skulle være så trygt for børn at sove sammen med deres far og mor. Jeg er bare glad for, at jeg holdt fast. I dag virker hun meget glad for, at vi flyttede til noget større. Og drengene, de har jo fået hver deres flotte værelse. Som Danmarks største malerkæde har IDC hjulpet børnefamilier og mange andre godt videre. Køb hjemmet og få en flot samleboks til Jamie Olivers bedste opskrifter, som du nu kan samle med hjemmet. I denne uge får du et spændende tillæg. Husk også Dirks filmperler. I denne uge bagnæssen fra benzintanken. Efterårets højdepunkt fra Medion. Den nye multimedia-PC med accelereret processor, kraftig ydelse og fremragende grafik samlet i én chip. Hurtigt internet og USB 3.0. Masser af plads til fotos, musik og meget mere. Fra Medion. Til 2.999 kroner fra den 5. oktober hos Aldi. Det er måske svært at tro, at den nye Focus kan parkere selv. Indtil du ser den parkere selv. Den nye Ford Focus med semiautomatisk parkeringssystem. Nu kan du privatlease din nye Ford Focus fra kun 2.395 kroner om måneden. Kvalitet behøver ikke koste en formue. Nej, for Lidl har fødselsdag. I denne uge får du 30 danske æg for kun 29 kroner, og Ariel flydende eller pulver for kun 18 kroner. Vind med Ariel 84 gavekort af 5.000 kroner til Elgiganten. Deltag på Lidl.dk. Det betaler sig. Husk at spille Lotto i dag, for på onsdag er der hele 65 millioner til et eller andet heldigt asen. Tænk, hvis en du kender vandt. Stop. Tu veux vraiment qu'il revienne? Oui, je l'aime.
Serge? Serge, c'est toi? Ne me regarde pas. Synes du det her sort? Så skulle du prøve café noir. Café noir, kaffe med karakter. Med din familiejournal i denne uge får du Malin Lindgrens biografi Kære Dirk helt gratis. Få bogen om mennesket, ægtemanden og komikeren Dirch Passer. Det største navn dansk revy nogensinde har haft. Køb din familiejournal i morgen. Få en på opleveren, når Sony Center fejrer 10 års fødselsdag med århundredes tilbud. For eksempel får du et lækkert 40-tommer 3D-TV i ultrasmalt design og alufod med integreret højtalersystem for kun 7.999. Og det er inklusiv en af vores bedste Blu-ray-afspillere og en 3D-film. Find dit lokale Sony Center på sonycenter.dk. Superbest har en hel svinekamp til kun 15,95 per halve kilo og 2,4 kilo dansk kyllingefilet til 149,95. Hvem siger, at det er kedeligt at køre langt? Hvem siger, at store biler er tørstige? Hvem siger, at man ikke kan se om hjørner? Hvem siger, at luksus skal være dyrt? Den nye Hyundai i40 for kun 300.000 kroner. Hej skat, det er mig. Jeg flyver netop nu hen over Oksbøl. Oksespejpølse. Hvordan kan jeg glemme det? Prøv vores nye 3-stjernede oksespejpølse. Rent oksekød, mild krydret og røget over bøgeflis. Kun en sejr.